Og jeg har lavet opgave 9, går i gang med opgave 10. Og til den her opgave, der skal I være 2 minimum. Det I skal, det er, at I skal diskutere, hvad der tænkes, når der er lavet overslag i den forrige opgave. Farv hver overslag i opgaverne 9 i farverne efter taleboblerne til højre. Diskuter, hvilke overslagsmåder, der er bedst til plusstykker, og hvilke til minusstykker. Okay? Det I skal prøve, det er, at I skal læse taleboblerne. For eksempel den grønne. Nogle gange runder jeg begge tal til 10'er. For eksempel går vi nu op og kigger i opgave 9. Kigger vi på den første her, som er mandag, så siger jeg, hvis jeg skal runde 244 og 354 til 10'er, hvordan vil det så se ud? Jo, jamen 244 kan jeg lave til 240, og 354 kan jeg lave til 350. Det vil sige, at de 240 plus 350 er lige med den grønne boble hernede. For søren. Kigger vi nu på den røde. Nogle gange afrunder jeg til begge tal til 100'er. Vi prøver at gå op og kigge i boblen heroppe, eller op i opgaven igen. Jamen 244 og 354. Hvis jeg skal afrunde det til 100'er, så er jeg nødt til at runde den ene lidt ned, og den anden lidt op. Jeg er nødt til at runde ned på den ene og op på den anden, for at blive ved med at have en cirka pris. Hvis jeg runder dem begge to ned, vil jeg jo få underskud i prisen. Runder jeg dem begge to op, vil mit overslag jo være alt for højt i forhold til den rigtige pris. En afrunding på 100 til de to her kunne for eksempel være 200 plus 400. Kigger vi ned i den næste hernede gul, at nogle gange runder jeg det ene tal op lige så meget som jeg runder det andet tal ned. Vi prøver at gå op og kigge igen. Hvis jeg skal runde det ene tal op lige så meget som jeg runder det andet tal ned, så kunne jeg kigge på den her. Altså, hvis jeg runder 44 ned, bliver det her til 200. Men runder jeg den der 44 ned, må det jo blive 310. Det vil sige, at den er rød. Ergo den sidste må altså være den blå. Prøv ad og spørg endelig i timen.